Jeg troede aldrig, jeg skulle sidde her og åbne min video ud med at sige undskyld. Men det gør jeg. Jeg beklager oprigtigt fra hjertet af. Fordi som måske ved, så for et par dage siden, så lavede jeg en af de her videoer, hvor jeg skulle bygge en 125 rated draft. Og det var en draft challenge video. Men, og jeg mener virkelig men, jeg havde glemt. Og jeg, igen, ikke noget glemt, jeg havde oprigtigt glemt at skrive challenge til sidst. Så min videotitel var vanvittigt intenst 125 rated draft. Ikke 125 rated draft challenge. Til alle jer derude, der svinede mig til for clickbait. Jeg forstår jer fuldt ud. Jeg forstod ikke, hvad I mente til at starte med. Så kigger jeg. Jeg har ikke skrevet challenge. Så det er min. Den beklager jeg. Og derfor så gør jeg op for det ved at lave en ny challenge hurtigst muligt. Og så håber vi, at jeg får det. Og med det, lad os komme i gang med 125 rated draft challenge. Jeg begynder at høre, Matt er draftkongen. Nej, han har bare en rigged account, okay? Det er det. Jeg er draftkongen, okay? Jeg får 125 rated i dag, lige nu. Beckham, god start. Og hvorfor tog du ikke Pelé? Fordi jeg 200 IQ. Okay, jeg burde måske have taget Pelé. Men det, der er ikke så mange gode højre mænd, så føler faktisk, Beckham er egentlig det bedre. Så vi tager ham, vi tager Havertz, og ved du hvad, så tager vi lige Pelé en gang til. Åh nej, vi snupper Puskas. Ja, yeah, det er faktisk dejligt udvalg her. Og lad os se, om Pelé kan dukke op igen. Det må han da gerne, ellers er der Benz. Ah, okay, fair nok. Ikke fordi jeg skal bruge dig, men du er tysk. Så vi tager dig lige til Kai Havertz. Og snupper vi en venstre kant, og snupper vi Marcus Rashford. Og jeg giver bestemt ikke op, bare fordi vi får en dårlig start. Vi ved, det er ikke altid lige nemt. Man skal holde ud. Men på et eller andet tidspunkt, så får jeg 125 rated. Nok ikke den her draft. Jeg skal i hvert fald til at se noget Virgil, noget Nesta, noget Maldini. Ikke Smalldini. Lacroix havde helt glemt, han var en ting. Der kan man bare se. Ja, bare det Chile 87. Araujo 90. Og på mål. Ja, vi hjælper os ikke os selv sådan rigtig meget, gør vi? 88 rated 20 kæm. Dejlig start. Jeg tror heller ikke, det er muligt oprigtigt at få en 125 rated draft uden 3 team of the years. Og vi har... Vi har en, nevermind. Så det er ikke rigtigt nok. Men det er muligt. Bestemt muligt. Ikke lige den her draft, det tror jeg dog ikke på. Selvom vi også lige får en ny Paris 95 til forsvaret. Så det er sådan nogle spillere der, vi skal se lidt mere, tak. Hvis de alle bare begynder at komme nu, så er det fint. Men det er lidt for sent, Veron. Det er det altså. Rating, den er okay. Kemien falder dog. Kan vi fortsætte? Nej. Og sidste spiller. Super. Ja, første forsøg, det var i hvert fald L. Men det var nemt nok 91 i vurdering. Trods alt. Det er ikke 92. I know. Men det kommer. Den er tilbage. Jeg tror, jeg har mest succes, føler jeg, i firemands. Men det kan trods alt lade sig gøre i den her. Så vi tager den selvfølgelig. Van Basten. Se, det er en god start. Og nu to gode center forwards. Det er bare ikke ideelt. Det er det virkelig ikke. Vi tager altså Bufal. Og så satser vi på, at vi får to gode senere. Fordi vi plejer at få... Hvad? Hvad? Hvor er det sygt. Vi tager Donovan. Jeg føler altid, at vi får så mange gode center forwards på bænken, men vi får plads at få minimum én god i startopstilling. Det gjorde vi så ikke her. Vi tager Freddy. En lille Pedri. Han har ellers bedre versioner. Hvad med Gavi 91? Ja, det kan godt være, der skal til at være noget af La Liga. Igen Modric. Han har Team of the Year. Og vi skal have Team of the Years og banger icons, for ligesom at kan få det. Så noget Arsenal. Får noget Gabriel. Så får vi en Saliba. Nej, okay. Marquez, det giver også lidt til La Liga, så det er fint. Og så kommer... Vi tager Kohler, gør vi ikke det? Vi kunne måske have taget Van Dijk til Van Basten. Ja, yeah, I don't know. Jeg føler ikke, det her er draften alligevel. Især ikke med de her målmænd. Snowburn og Senjo, 27 kæm. Det er jo fint nok. Nej, det er faktisk, nej, det er det faktisk ikke. Okay. Jeg synes altid, at de der icons, de ligger blandt sådan andre gode, hvor du sådan skal vælge. Så skal du sige ja til Hulit og nej til Garincha eller sådan noget. Her er der den jo heldigvis lige til. Lille Root ind i stedet for Bufal. Ved 30 kæm. Vurdering kun 89. Ja, okay. Jeg troede der lige, der var en chance. Det gør jeg dog ikke længere. Og det er der måske en grund til, når det her det er vores reserve. Jeg gider engang bytte rundt. Vi tager ældet og går videre. Altså, det kan være tredje gang i lykkens gang. Jeg tager den igen. Og vi får... Jeg føler ikke 94% af forret, det er godt nok. Men jeg føler 94% i angrebet, det er virkelig godt. Jeg er så god til overtænk, og nu gør vi det allerede første spiller. Jeg tager Lewandowski. Og så lad os håbe... Goddammit. Lad os håbe, det er en masterclass. Skal jeg have Pelé nu, GG. Hvorfor er de blevet nære med center forwardsene? Kanterne er de altid nære med, det ved jeg godt. Men ikke center forwardsene. Vi tager Casemiro. Vi skal have noget højt rated. Okay, skal vi ikke? Det er da også deprimerende. Så kan man sige, hvordan har du ikke fået det endnu? Hvordan skal jeg få det, når det er de her spillere? Jeg er 87 i vurdering. Så gør hver en gang imellem lige vælger den forkerte spiller her og der. Men jeg er 5 fra i vurdering. Det er jo pinligt. Næsten lige så pinligt, som at smide 2 2-0-føringer på en uge. Men
Det kan ske for selv mest. Så får man rent faktisk en 98 rated, så kan han ikke starte inden. Og så skal man sidde og tænke det der dilemma, skal man så tage den 92 rated, som kan starte inden, eller tager man den 98 rated til bænken. Jeg tager den 98 rated til bænken, og tager 90 rated til bænken, og jeg tager 94 til startopstillingen. Kom on. Sådan der, nu snakker vi. Så er vi på 88. Løven tider. Jeg kan ikke bruge jer. God damn it. Vi er på 90 nu. Vi er nærmere os comebacket. Kom med nogle bangerspillere. Det er okay. Det er okay. Du kan trods alt starte inden. Så er vi på 28. Hvor er det egentlig et dårligt hold, jeg er i gang med at bygge. Der er jo intet over det. De Bruyne. Ja, du kan komme ind i stedet for Ilra Mendy. Så begynder vi at snakke. Det kan lidt det her, men stadigvæk. To spillere tilbage. En lille trend til bænken. Og vi slutter stadig på 90. Det er det mindste bedre. Lille bitte smule fremskridt. Men ikke meget. Hvad slutter vi så på? En 121, 122, 121. Bare giv mig 4-3-2-1. Jeg tror, at den her information, den får jeg det bare ikke i. I gør, tydeligvis. Jeg gør ikke. Okay, nu får jeg så ikke nogen af dem. Så prøver vi bred 4-1-2-1-2. Aner ikke, om den kan noget. Det finder vi ud af. Zidane på offensiv midt er en god start. Så lige to gode angriber. Lige en Babs Gomez. Og så Haaland. Jeg ved, der er mange, der får ham. Jeg får Nunez. Vi tager Crouch. Fuld kæmpe allerede på tre styks. Det er dejligt. Ginola, Pires. Ikke helt. God farve. Beckham. Måske det her formationen. Der er også god defensive midt derude. Casemiro. Makelele. Det er endnu bedre. Hallo? Okay, træk vejret. Det går ekstremt godt det her. Okay, så vi fortsætter lige. Vi er Ashley Cole. Det er nu, det sker. Kom an. Van Dijk. Nesta. Mel. 94 Nesta. Hvad er det her for noget? Oh my god. Van Dijk. Militao. Ikke den Militao. Saliba. Det er fransk. Det er fantastisk. Trent. Kan se. Det gik også lidt for godt. Vi tager Tomiyasu. Ja, gør, jo. I tilfælde af, at rating faktisk er høj nok. Den er på 89 nu. Inden målmanden. Kom nu. Navas. Navas er okay. Kun 91. Åh, jeg håber faktisk, vi kunne have 92. Men det er nok Tomiyasu, der ødelægger den. Okay, jeg har ikke set nogen få det i den her formation, men jeg har heller ikke set nogen få 4 Team of the Year icons i streg. Altså, det er jo fuldstændig fortjent, goddammit. Vi tager Erik, det gør vi. Vi skal ikke begynde at rode med noget andet, vel? Der er heller ikke noget, der giver mening, når jeg lige tænker over det. Så vi tager Erik Cantona. En masse 88 rated, Der er ikke nogen af dem, der kan starte en undtagen Kimbembe, så tager vi altså bare random. Vi tager Reece James. Der er jo en bedre Del Piero derude, vi trods alt hellere vil have. 91 rated Gomez, det er også okay. Altså, hallo? Kom nu, vi skal have en ny venstremid. Ny venstremid, Hakimi! Jeg havde ikke glemt det. Vi skal også have Team of the Year-spillere. Det havde jeg lige glemt alt om. Lige nu giver det nok ikke så meget, men vi har trods alt Terrier, som jo er fra den liga. Så det kan være, hvis vi lige smider ham ind. Det er 92 nu, så det er jo rimelig vigtigt. Så hvis vi lige kan hive Donnarumma eller sådan noget på mål. Navas kunne ikke bare være blevet PSG. Så er der trods alt chancer, ellers har man ryger på bænken. 92, vi mangler en del kæm. Nu skal vi begynde at sælge. Okay, fair nok. Jeg tror faktisk, jeg kører den anden vej fra. Jeg føler ikke, nu har vi kørt den anden. Ja, få en målmand. Ej, come on. Han skulle være god, jo. Det var han så ikke. Men vi er stadigvæk på 92 vurdering. Nu kører vi hernede fra, fordi der er egentlig nogenlunde styr på defensiven. Og så kan vi opgradere offensiven. 85. Og problemet er, jeg har ikke rigtig mere key af endnu end Reece James. Så resten skal. Den er ikke engang 92 længere. Det var så godt, mens det varede. Men det er godt nok gået ned ad bakke siden. Kom nu. 93 har jeg nu. Og jeg har. Det er da sygt. 93. Vi er stadig på 91 vurdering. Müller 91. Ja, rating skal jo teknisk set være højere. Og sidste spiller, den er så godt nok dårlig. Ej, jeg troede, det var draften. Jeg troede virkelig, den var der. Vi kan lige sætte Tomiyasu tilbage. Lige have Kimi ind her. Ikke rigtigt. Vi fik aldrig en ny venstre midt. Det er også vildt. Goddammit. Vi falder ikke fuldt kæm. Så lad os snuppe træneren, som heller ikke er ret god. Og så tager vi en 122 rated. Men hallo, hvor var der meget potentiale, og hvor gik det bare galt. Men det er det, vi skal have flere Team of the Years. Dem var de for nære med. Kun en enkelt. Og det er ikke godt nok. Jeg må godt nok ikke få den der 4-3-2-1. Så må jeg bare bygge det, den her. Kenny, du er bedre, men vi tager dig. Vince, skal jeg afskrive den allerede? Eller kan der være... okay, jeg skal bare lige tease den. Vi er tilbage. En skøn dag, så tager jeg dig med det. Men det bliver ikke i dag. Fordi jeg skal have Kevin De Bruyne. Det er der på tide. Jeg føler også bare, han er sådan en af dem, der er fantastisk at få. Høj rated Team of the Year og Premier League. Så lige Luka Modric. Okay, og Fred har bare bedre kort. Jeg må få sådan en lille smule, men ikke det hele. Hvor er det sindssygt. Saka. Det er okay. Så lige tre banger forsvarsspillere. To banger forsvarsspillere. Igen, nej, det er ikke banger. Vi skal én banger forsvarsspillere. Så får man det bare heller ikke. Så er det umuligt at få, når de her spillere, jeg får at vælge mellem. 89. Og jeg har endda en Team of the Year. Og en 96 spiller. Det her, det skulle have været Courtois. Det blev det ikke. Bergkamp 94, ved du hvad.
Det, jeg skal ikke sidde og brokke mig. Det er okay. Jeg havde håbet på lidt højere rating til Center Forwardsene, men så er det. Veron, fint. Fabian, altså med 90 vurdering, det anede jeg ikke. Vi kan lige skal tage Fabian, hvis der nu lige dukker. Nå nej, vi kan ikke bruge Hakimi. Nå, så er det lige meget. Theo, der kan vi heller ikke bruge. 91 vurdering. Skal vi tro på den? Jeg synes, vi kan tillade os det en lille bitte smule. Det er vores anden Timothy her, hvis vi får Militao og Courtois. Og når vi kan ikke få Courtois, der er ikke flere målmænd tilbage. Jo. For ellers så kunne vi sætte Benz ind. Modtes måske bedst. Om hvad har vi på? Nej, vi har ikke rigtig noget. Det gør ikke nogen forskel. Så skal det være, fordi der kommer noget fransk senere, og han kan boost. Josh Best kan vi ikke bruge heller, så det er jo lidt ærgerligt. Men ja, vi tager Cantona. Og så kan vi sige, at vi har 92 vurdering lige nu. Vi mangler to kæm. Det er ikke umuligt. Vi mangler en mere fra Prem. Og det kan potentielt være træneren, så er der fuld kæm. Men det er som regel her, rating den plejer at gå helt ned. Så jeg gider ikke engang forvente noget. Lad os bare hoppe ind i det. Reus. Og den faldt. Fabian tilbage. Og den er stadig 91. God damn it. Det var godt, mens det varede. To styks. Og de kommer til at være lort. Og sidste spiller. Hold da op, mand. Hvis jeg får en Premier League træner, så er der fuld kæm. Men det kan jeg jo nok ikke bruge sig så meget. Fordi jeg har fældt, nej, Webster inde i forsvaret. Webster, Gomes og Mascherano. Det er altså også kritisk, det er det. Lad os se, er der Prem træner? Wow, det er der ikke. Så havde jeg godt nok også tillid, hvis jeg havde haft vurderingen lige nu. Får lige en kæm til det brøgne, og så er det faktisk kun de rære, der mangler. Ja, yeah, men jeg synes trods alt, vi nærmer os. Jeg kan se fremskridt, der er potentiale. Jeg tror på det. Oh, nej, jeg troede lige, den var der, så er det en 2-3-1, og ikke 3-2-1. Ved du hvad? Jeg tror, den kan noget. Jeg har min tvivl, for der er ikke nogen af dem her, der linker. Vi tager Erik. Angriber. Klodset, ja, det er okay. 93, det er noget af det bedre, vi trods alt har haft i dag. Så får vi lige en 95 i den. Kaka, kan vi ikke lige tage dig igen? Dig kunne jeg godt lige bruge. Ja, hvad? Prøv lige vent. Vent, hvad? Jeg har Zidane to gange. Så ved du hvad? Det er før nok. Der kommer kvinder med i foot næste år, så vi har set det hele. Zidane 95 og Zidane 97. Det må da være definitionen af et perfect link. Kan jeg så også lige få hans baby, eller hvad er hans middel? Nu er jeg i gang. Jamen, vi tager det. CDM-tid. Ja, Touré. Det er udmærket. Det er faktisk en god start, vi har fået. Altså, det vil jeg så lige sige. Ja, jeg ved ikke, om jeg kommer til at jinx det nu. Men vi kan være optimistiske. Det vil jeg trods alt sige. Jeg tager Mendy. Gør jeg ikke det? Til det franske. Telles er selvfølgelig fint for vurdering. Jeg har ingen brasilianer. Sevilla får jeg ikke. Real Madrid kan man trods alt få. Vi snupper ham. Mere fransk. Rydiger, det er jo også fint nok. Og så lige snart er Kimi Timothy eller sådan noget. Det er bare 87. Det var nederen. Ja, vi burde måske tage de markers med at tage Vasquez for kæmpen. Fordi jeg mangler allerede lidt på defensiv midt. Jeg mangler også på offensiv midt. Og jeg kan ikke engang tage Donnarumma. Vi har 90 vurdering. Det er ikke umuligt. Altså det synes jeg ikke, det er. Altså jeg har trods alt set anden to gange, så jeg føler ligesom alt kan lade sig gøre. Se, nu snakker vi. 98 Pelé. Det er god i rating. Og det er plus 3 kæm. Hvor er det smukt. Skulle måske have taget... Det tror jeg ikke. Måske skulle man i forhold til Telles på venstre bakke nu. Men det kunne jeg ikke vide jo, at Pelé vil dukke op senere. Bergkamp, du er også fin nok, vurdering. Du kan ikke starte ind, men vi har masser af god vurdering her at give af. Får vi lige Vinicius 92. Det er okay. Og Llorente 91. Kan ikke starte ind. Ej, hvis jeg bare var CDM. Det havde været smukt. Det her, det er godt. Vi får 91. Mangler to kæm. Den ene, den CDM, der lige var skudt, den anden målmand. Potentiale? Ja. Lad det lige fortsætte det her. Benazer, det hjælper os ikke rigtigt. Vi er på 92 nu, please! Giv mig den! Jeg skal bare have en ny sted for Sissoko. Offensiven er jeg tilfreds med. Vi er stadig på 92, der er 4 spillere tilbage. Ny mål, men hvad mangler? Hvis jeg får en La Liga-spiller, eller træner, så er der fuldt kæmpe målmanden. Så en icon CDM Makelele, vi havde ham tidligere. Ja, hvad skal jeg gøre? Det er svært at bevare håbet og optimismen, når det er sådan der, EA behandler en. Giv mig en Makelele nu! Jeg må ikke få det. Jeg må ikke få det. Ja, den er også nede 91 nu. Og vi er nede på en forsvaren målmand, så det er jo GG. Jamen, hvad er det her? Det er også bare, det er 0 Timothy. Jeg føler lige, det er umuligt at få uden en Timothy. Og jeg har ikke en eneste. Og målmanden, han er sjovt nok også dårlig. Hvem havde dog set den komme? Mig. Lad os tage den træner, se om vi får... Ja, vi får en fra den spanske liga. Det bringer så på 32. Sissoko, er du klar, hvor nederen du er lige nu? Jeg håber, du ved, hvor nederen du egentlig er. For os, ja, jeg er helt misset sharp. Vi får 3 spanske træner fra den spanske liga. De griner af mig. Jeg ved, de griner af mig. Og en 123 rated. Rigtig, rigtig flot. Jeg tror helt ærligt, min account, den er rigged. Så det har jeg gjort, jeg er gået ind på min anden account, hvor jeg aldrig har bygget en draft før. Og så ser vi, er der held herover, kan jeg først og fremmest få 4-3-2-1. Ja, det kan jeg. Så det var en god start. Hvis jeg får 125 første draft på den her, så er det min account, den er gal med, okay? Lige en Pelé op på den ene center forward. Så lige en Mbappe op i angrebet. Og så lige... så lige Cantona på den anden. Det er tydeligvis accounten, der er gav med. Så er vi ligesom i gang. Og så er vi nede på jorden igen. Fabian. Skal vi gå på PSG? Eller skal vi gå med Cancelo? Hvorfor er det altid, jeg skal have sådan et
dilemma her. Jeg hader det. Jeg tager, ved du hvad, jeg tror, jeg tager Fabian. Og så satser vi på den her Kimi. Jeg føler, jeg har set Donnarumma et par gange. Vi gør det. Verratti. Vitinha igen. Så mange muligheder. Får dem bare ikke. Kimpembe. Cordoba. Så faldt den rating, der også stille og roligt igen var. Lucio, vi er tilbage. Ja, ved du hvad? Så igen, det er ikke næste, det er ikke Beresi. Og det var ikke Hakimi. Selvfølgelig er det ikke Hakimi. Så hvorfor? Men Donnarumma kom, så det gav nok. 90 med 24 kæm. Og ja, der er nogle oplagte spillere, der sjovt nok skal ud. Ved du hvad? Det er en okay afslutning, det her. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Ja, jeg har lige fået tilføjet Marco Llorente til startopstillingen. Reserverne ser sådan her ud. Igen, der er ikke nogen over 92, så det er lidt svært at tro på lige nu. Det hjælper dog, når man ser dem her. Zanetti højre bak. Det er et step op. Så er der næste hullet. Nej. Det er Zanetti. Det er første gang, vi ser ham. Måske det er et tegn. Giv mig det bedste til sidst. Stadig lang vej kæmpemæssigt, men det kan lade sig gøre. I hjælper ikke. Please, Kevin De Bruyne, team of the year. Nej, hvad der var, Gerrard? Det er også kæmpemæssigt. Der har vi ikke så meget for City alligevel, så jeg tror, det er udmærket med lille Steven Gerrard på midten. Kun plus 2. Jeg havde håbet på mere. Men vi er... come on, det er 92 vurdering. Det skal være nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal håbe på. Cap de Villa. Jeg skal have Cap de Villa. Og så en spansk træner. Gerne fra den franske liga. Kom nu. Første draft på den nye account. Kunne det ikke bare lige være skæbnen? Luka? Nej. Jeg har det lidt ændret Real Madrid faktisk. Wow. Zinchenko er jo ikke... Det er bedre end Chilwell, men det er ikke nok. Men altså, Tagliafico er jo egentlig Lyon og Zanettis Argentina-ting der. Det tror bare lidt, jeg skal tage ham. Vi tager Tagliafico. Plus en, og så mangler vi fire kæm. En af dem på Donnarumma, en er på Tagliafico. To af dem er på Marcos Llorente, som er lidt et problem. For vi har kun en forsvarsspiller. Ja, lad os give op. 92 vurdering, sidste spiller. Ej, kom, må jeg ikke engang bare på noget tidspunkt få vurdering? For nu ved vi, nu rydder den 91. Præcis. Jeg måtte ikke engang få 92 i vurdering. På noget tidspunkt. Det er virkelig bare at blive grint af. Sådan virkelig bare blive grint af. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde det her, det var sidste. Hell no, umuligt det sidste. Jeg tager lige en mere. Okay, så det er det med sidste. Jeg havde egentlig lige bygget en før, hvor der ikke var nogen gode formationer. Og tænkte, okay, jeg tager lige en mere. Og så er der heller ikke nogen gode formationer her. Men vi prøver. 3-4-3. Det kan være, den har et eller andet til os. Det bliver definitivt sidste forsøg. Får egentlig en fin start, hvis vi også lige kan hive noget godt på venstre ving. Sterling. Så er der grund til at tro på tingene. Freddy. Så lige en De Bruyne eller Modric. Vi skal have nogle timer i os. Jamen, det er flot. Så tager jeg altså Bruno. Nu tager jeg en centerback. Hvordan kan en til side være ned i centerforsvaret? Det giver ikke nogen mening. Og så en til side, så er vi tilbage på midtbanen. Fair nok. Højre midt, Beckham. Der er en Sané, centerback. Der er en Militao. Det var den første team of the year. Det er godt. Der er Brasilien også. Dem har vi en del af. Så skal det ligesom følges op med noget godt. Ikke en godt frame, men noget godt. Okay. Målmand. Havde lidt håbet på Courtois. Eller det løgn, jeg havde virkelig håbet på Courtois. Eller bare en Premier League. Altså, jeg bliver nødt til at tage Chesney. Og så satse på, at Courtois kommer nu. Nå. De Rea, det er vel også noget. Okay, hvem har vi? Ferdinand. Det er godt. Også, ja, Jorginho. Ja, ved du hvad? Ferdinand 92. Det er udmærket. Så kan Godfrey i hvert fald ryge ud igen. Lad lige fortsætte. Berg. Vi har ikke sendt forwards. Det er typisk. Men ja, det er fint. Vi tager det. Hazard er bedre end Sterling, og vi har Militao. Ved du hvad? Det kan være, det er Hazards redemption time. Roots, det bliver bænken. Lige nu der giver minus 2, men på lang sigt kan det være, det gavner os med Hazard derude, det ved jeg ikke. Vurderingen er 91, og vi har en CM, der skal langt væk, og en højre midt, der skal langt væk. Så lad os komme i gang. Første spiller. Tager man Roquin, der kan få kæmmen til dem fra den spanske liga og De Rea fra Spanien. Eller tager man sit anden, han tager sit anden. Og så håber du på, at den kæmpe, den kommer senere. Det, jeg kan ikke gøre andet. Det bliver jeg nødt til. Hvorfor alle de sender forwards? Please, Masraoui. Det er jo det samme, som det, jeg har i forvejen. Nu er der lidt pludselig lang vej hjem. Ingen højre midt. Heller ikke nogen CM's. David Silva. Solly March. Region. De tre sidste spillere er altid dårlige. Så er det bare svært, mand. En time og diger. Seks icons, men tre af dem kan ikke starte inden. Det er jo håbløst. Og selv med sit Danny startopstilling. Kan jeg ikke engang få 92 i rating? Hvad er det? Jeg gør forkert. Jeg føler nærmest, at jeg tager den højeste rated tæt på hver gang. Og alligevel, så har jeg den bare ikke. Det er håbløst. Det er håbløst. Jeg tager Arteta, bare fordi jeg kan. Og med det, så er vi done. Altså ikke definitivt. Vi er bare done for i dag. Det kan være, at jeg lige skal have en uge. Måske endda to. Nok ikke to. Men i hvert fald lige en uge eller sådan noget. Lige til at overveje, hvordan man gør. Overveje, hvordan man får de højt rated spillere. Fordi dem får jeg bare ikke. Altså team of the years, det findes ikke. Men der findes en subscribe-knap. Den må I meget gerne trykke på. I må også gerne like, hvis I ikke har gjort det allerede. Og jeg selvfølgelig subscribe, og ses vi ellers bare igen næste gang. Hej.